Baby. Baby, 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 oh, baby, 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 oh. Det hjælp. Ja, for helvede, nu skal jeg bare brække mig i stedet for. Du siger, at jeg synger dårligt, okay? Nej, det var på grund af sangen, jeg valgte. Nå, ja. Jeg synes, jeg hørte. Sprang i hovedet på dig? Han er lige bag mig, det svin. Kan du fuck af med dig, din... Jeg gider ikke dig. Du skal ikke komme for at rape mig. Kan du ikke? Og jeg gider dig ikke. Jeg gider dig ikke mere. Nej, jeg kan ikke huske den melodi. Hvordan er nu melodien er? Det er rigtig nok, det er rigtigt. Hvad skal jeg gøre for at få det ud af min dør? Jeg gider dig ikke mere. Ja, det er altså ikke rigtigt. Altså, melodien var ikke rigtig. Det er nok rigtig nok, det er. Jeg gider dig ikke mere. Slender, han er sgu en sød dreng, din i. Jeg gider, jeg ved, eller... Jeg ved ikke, jeg har godt nok aldrig fundet nogen i toiletterne, men det er fordi, jeg aldrig rigtig tør at kigge ordentligt efter. Jamen, jeg tror sgu, der er kommet nogen i toiletterne. Ja, men det siger Mikkel fra min klasse også. Nej, parallelklasse, undskyld. Så hoppe ind, men det er lidt uhyggeligt, må jeg indrømme. Jamen for helvede, jeg ved, han er... Fuck. Hvor jeg skal... Fuck, han er der! Løb! For helvede, du kan ikke være på pustet nu, dit svin! Det er kraftedeme utroligt, jeg holder ud. Og at jeg spiller det. Hold kæft, mand. Victor, du skal bare lige vide, at det er fandme ikke ret tit, jeg spiller det her. Og du skal være glad for, at jeg endelig har taget mig sammen til at spille det igen. Og hvis jeg hvad får jeg, hvis jeg klarer det? Færdig. Du kan få en kyld kind. Nej, det synes jeg ikke, jeg har lyst til. Seriøst, det ved jeg ikke, det kan du da, det er jo ikke det. Så får jeg en pose slik. Det bliver simpelthen det... Nej, det ved jeg ikke, ja. Jo, det er godt, du får det. Fuck, nu begynder jeg at ryste og det hele. Seriøst, jeg begynder at ryste med benene også. Fuck, der kommer jeg til at slukke lyd. Fuck, min idiot. Nej, men det er sådan... Og det betyder, at han er tæt på. Fuck, du skriger. Det er sgu okay at være en tøs. Ja, det ved jeg godt. Det er der mange, der er. Ja. For satan, bare Søren var, han kan kraftedeme klare det pis uden at... Han griner kraftedeme bare af det. Ja, Søren gør. Ja, han er kraftedeme sindssyg. Hvis I ikke ved, om Søren er, så er det min pappa. Hvad er det? Hey, jeg har fundet noget. Det ser spændende ud, men Slender er her et eller andet sted, og jeg har fucking ikke lyst til at gå derhen. Men, det var der Søren han fandt en. Okay, nu er jeg sådan. Niklas, du skriger som en pige. Det var han kraftedeme. Nej. Fuck nu af, Slender, dit svin. Slender, man, jeg kan kraftedeme rende mig i røven. Det er kraftedeme også det, han gør. For helvede, satan. Nej. Jeg vidste, det her tidspunkt ville komme. Holy fuck. Hvor er han henne? Okay, der bliver jeg ikke så bange, men altså alligevel. For helvede. Hvorfor skal jeg også skrige som en pige? Sig det med Pixlender. Jeg tror gerne, han vil lege. Lorteslender, han var kraftedeme stikken ordentligt fed. Slå op i numsen på mig. Det er satan i min lækkert. Ja, han er pisse klam. Han er Står han ikke og piller dig røven lige nu? Nej, han er efter mig, men han har lyst. Du kan ikke vide det, fordi han kan godt lide på syn. Nej, han kan jo ikke godt så usynligt, han teleporterer sig bare. Fuck, der han. Men vi leger det. Leger vi han usynligt? Ja, vi leger han usynligt. Okay, vi leger han usynligt. Så leger vi. For helvede, han bevæger sig kraftigt med det svin. Han kommer tættere og tættere på, han vender sig om mod mig. Fucking dyr, jeg har bare lyst til at dø, jeg har ikke lyst til at spille det her spil mere. Jamen, det skal du. Okay. Nå. Det er sgu da lige i forhold til, hvor man spiser. Skal du spise? Ja, nej, ved du hvad? Jeg tør ikke, når du ikke er her. Nå, kom nu. Jeg skal nok. Jeg bliver lige lidt. Ja, bare blive lidt. Jeg dør. Nej, ved I hvad? For helvede, gutter. Nej, prøv lige at finde pigtpil. Fuck, der er han kraftedeme. Dammit, han er lige bag mig. Det er svin.
Men det er sgu bedre, han er bag mig, end jeg ikke ved, hvor han er henne. Det kan jeg bedre lide. Hvor meget har du 6 eller hvad papir? Ja, tror jeg 5 måske. Kan ikke huske det. Hvordan kan man se, hvor mange papirer man har? 1. Jeg tror ikke engang, man kan se, hvor mange papirer man har. Eller, hjælp mig nu her. Man kan zoome ind og ud. Ah, fuck! Gå nu væk med dig for helvede. Gider ikke der. Gider ikke mere. Fuck et dyr, mand. Jeg kan se ham i mørket. Han er selvlysende. Hvad er han? Bertil, synes du ikke bare, jeg skal stoppe? Nej, du skal. Jeg tør ikke mere. Gør du ikke? Nej. Er det i orden? Så stop. Ja, jeg går lige hen og dør. Okay, gutter. Jeg går hen og dør. Okay, vi ses. Lige i glas? Ja. Har du vist, er du stoppet? Nej. Okay, det er lige vist.